Hej. Og I er på video konstant. I har ikke fået nogen af de andre steder heldigvis, så det er jo... Er det fra Hård? Det er fordi, at han vil besøge Jamen, hvad har du på armen? 6 genstande. 6 genstande? Ja, det er jo... Nå, det tæller man sådan der. Ja, så er det sådan rigtig en. Skal I ikke danse? Er der ingen, der danser? Heller ikke. Simon der, han godt tager at danse. Ja, ja. Eller gør han? Det er godt. Ja, det er video det her jo. Jeg filmer jo. Ja. Hvem er det tidligste til mig? Og det hvor er det henne? Det er mere i lærerne selv. Og jeg har lagt kris over det hele filmet. Og det er mega cool at kris med dig. Ja, jamen, det er der. Ja, man må gerne tage med. Det var dejligt, og du er mega, mega dejligt. Mm. Shalom.